Når jeg kæmper mig tilbage på cyklen og hele vejen til Paris, så gør jeg det ikke kun for mig selv og min drøm om medalje. Men så gør jeg det også for alle de andre piger, der brænder for cykelsporten mindst lige så meget, som jeg selv gør. Ingen vinder alene.